Velkommen til denne video. Her er Oliver. Hej, i dag der skal vi spille et frisørspil. Det hedder Anna's Branded Okay, det kan jeg ikke. Og så trykker vi på play. Så det trykker jeg bare på næse. Så vender jeg bare, at det tager den der. Så skal jeg rene hår. Det går med det lidt svært at rene den her hår. Og så skal vi igen. Er det god musik, ikke? Den driller. Den griller lidt. Prøv du. Oliver fik den. Den griner nogle gange. Sådan er det. Så skal den grine igen. Wow. Og flot. Nu er den færdig tøj. Så må vi se her. Så. I kig i en like og... Nej, vi er ikke færdige. Vi er slet ikke færdige. Nå, nej, vi er ikke færdige nu. Vi er ikke færdige nu. Undskyld med lyden, så. Og så skal jeg lige vende og den der. Så. Jeg har flere endnu. Så er det den her. Nu prøver vi en ny en. Ja, det er anden snart. Tag en sand. Undskyld, det er bare en flue. Ja, det er bare en flue irriterende. Det der. Så. Det er galt. Sådan der, og så skal jeg vælge en, der tager en grøn. Og så er den sidste. Så er det den sidste, vi mangler. Det er den der. Okay. Oliver kommer lige om lidt.
Så jeg laver bare det her. Så I ser en alt. Nu kommer han. Så. Så skal vi vælge en tøj. Og det starter vi til. Okay, vi til. Den blå. Den der er flot. Må vi se på, at vi kan finde blå kjole. Ja, der er ikke. Hvad? Så skal vi have ørering. Så skal vi tage den her. Så. Tak I så med. Giv din en like og kommentar. Og så tager jeg ikke mere, jeg vil sige. Tak fordi I så den her video. Hvis I gerne vil have, at hun laver nogle flere af de her videoer, må I gerne give en stort like. Og ja. Og hvis I gerne en dislike, må I gerne skrive kommentarer, hvorfor I gerne en dislike. Men ja, så har vi ikke rigtig mere at sige. Så husk at subscribe. Og så har vi ikke rigtig mere at sige, så bye bye. Hej hej.